hernede, og så har de små hunde, de fleste af dem, der kommer. Okay. Det er sådan et socialiseringssted. Ja. For hvalpe især. Der kan være 40 hunde hernede, nogle gange er 30. Der er rigtig mange mennesker hernede. Og nogle tilbringer hele dagen hernede og sidder og drikker kaffe. Vi har nogle gange snakket om, at der skulle være en indhegning, sådan at man faktisk kunne lade hundene løbe her, og en holdt øje med dem, men man nærmest skulle lave sådan noget hundebørnehave-agtigt, fordi nogle gange kan de jo være hernede i timer, og det er ikke altid, man kan stå og se på, at de bare drøner rundt. Noget mere sådan for helt små hunde, at man havde noget indhegning nogle steder, hvor de så kunne lege med hinanden, og kun var dem eller et eller andet. Altså, men... Der mangler lidt lys om aftenen, men... Ja, det er rigtigt. Der er ikke rigtig oplyst om aftenen, så der kan det godt være lidt... Og så der har vi nogle gange snakket om, at man burde have sådan en kat med legetøj. Men jeg ved ikke, altså... Der er måske nogen, der er med på den, og nogen, der ikke er. Men sådan et eller andet, de sådan kunne lege med og... Agility-banen har vi Ja, sådan en agility-bane, ja. Hundetræner og en agility-bane. En kanin på en skinne i fremover. Ja, det er det også. Langtennis. Rigtig regler, men man ikke må have kamphunde hernede, man må ikke have alt for store hunde. Okay. Altså der er sådan nogle der kommer her meget, som ligesom sætter reglerne for, hvad der er i orden og hvad der ikke er i orden. Altså det eneste er det der med, at folk cykler igennem her. Og det må man i virkeligheden ikke faktisk. Det står der faktisk på skiltene, men det gør folk jo alligevel. Og det gør, at tit så hundene drøner frem og tilbage, og så kan det være problematisk. Så folk bliver sure på hundeejerne over, at hundene løber rundt, men faktisk er det må man ikke cykle her. Der bor jo visse mennesker rundt om her fra andre lande, som man vil sige på den måde. Der er ikke rigtig ved, hvad de skal bruge tid. Måske hvis det ikke kan blive sådan noget, de går jo altså andre forskellige. De går jo om natten og laver hærværk.